Hej og velkommen til Gear TV. Nu er skolerne så snart begyndt at starte op igen, og studiestart er lige om hjørnet for de fleste. Og det er jo den perfekte undskyldning for at gå ud og bruge en masse penge på en ny computer. Men hvad kan man få på markedet i dag? Vi kigger i det her afsnit og næste afsnit af Gear TV nærmere på fire modeller, og dagens gæster det er Samsungs NC20 og Asus IPC 1008HA, også kaldet Seashell. Er du på udkig efter en ny study body, så kunne Samsungs NC20 måske være et godt valg. Det er en såkaldt netbook, det vil sige en af de lidt blødfærdige computere, men som sagtens kan bruges til at surfe og se filmklip og skrive lidt noter på. Fordelen ved dem er, at de har en stor batterilevetid og at de er forholdsvis kompakte. Hvis vi kigger på Samsung NC20, jamen så designmæssigt så lægger den sig meget op af lillebroren NC10, som faktisk har helt de samme træk. Det eneste forskel er, at den nu har fået en større skærm på 12 tommer i stedet for 10, og et fuldt tastatur, som du vil kende fra en normal laptop. Hvad har du så at gøre med portmæssigt? Jamen, du har herovre på den højre side to USB-indgange, og på venstre side har du en ekstra USB og noget VGA-output og sådan en helt standard hovedtelefon- og mikrofonstik. Og hvis du har rigtig gode negle, jamen, så kan du endda trylle en ekstra port frem hernede. En kortlæser, hvad vi har. Men et er det ydre, noget andet er det indre, og hvad finder vi i mausen på den lille NC20? Her ligger der en VIA Nano U2250 processor på 1,3 GHz. Desuden er der 1 GB RAM og 160 GB harddisk, så der er rigeligt med plads og ydelse at lege med. Faktisk så fungerer den rigtig godt til at vise film på, både den store skærm og ydelsen på chipsene og harddisken gør, at du kan afvikle 720p indhold. 1080 er måske lige at stramme den, og du får lidt choppy oplevelse, men 720 fungerer rigtig godt. Og er du mere en narcissist, der vil optage dig selv, så kan du selvfølgelig også gøre det. Der er et indbygget webcam på 1,3 megapixel. NC20 har nogle klare fordele, og så også lige et par ulemper. Fordelene er blandt andet, at den ikke overopheder. Med andre ord, så holder den varmen rigtig godt nede, og endda uden at blæseren larmer synderligt. Det er rigtig fedt. Derudover så er batteritiden rigtig fornuftig. Du får 5 timers kontinuerligt brug med sådan lidt let surfing, og det er jo nok til en skoledag. Men på den negative side, så er der altså en ting, der irriterer mig grænseløst. Det er opstartstiden, som er et godt stykke over 1 minut. Og det er altså ikke helt fedt. Og om det så skyldes det medfølgende crapware, som der altid ligger på de her små maskiner, det skal jeg ikke kunne svare på. Men når vi nu har fat i dem, så kan jeg lige så godt vise et program, der faktisk fungerer godt, og det er Samsungs Recovery Solution 3. Med det kan du nemt backe din computer op og lave et disk image, som det hedder, og senere genskabe computeren, som den var, hvis uheldet er ude. Det er fedt. Prisen for NC20 det er på ca. 3500 kr., og den gør en udmærket study body. Næste digitale deltager i ringen er den nye Asus-maskine, kaldet 1008HA eller mere populært Seashell. Den skal løfte arven efter den meget populære Asus PC, som hedder S101. Og da det nu er Asus, der har opfundet den dybe netbook-tallerken, ja, så har de helt styr på, hvordan de vil designe den her. Og det er da også langt hen ad vejen lækkert. Hvis vi kigger på det rent æstetiske, så har vi sådan en lille bue her, som giver et MacBook Airish look, som jeg synes er rigtig pænt. Og du vil måske spørge dig selv, hvor er indgangene og portene? Jamen, de er simpelthen gemt bag sådan nogle små lapper her. Og der er en USB-port på hver side, og nogle jackstik på den anden side og en Ethernet-port, og her har vi så video-outputten i sådan et mini-stik. Og det kan være sådan lidt svært, fordi man skal jo så have en adapter med, men der er en STOMP-løsning. For se her, gemt i bunden, finder du en adapter. Om det er genialt eller helt galt, det må du vurdere. Hvor det udvendige design på Seashell her, det fungerer æstetisk rigtig godt og måske mindre godt praktisk, så fungerer det indvendige design til gengæld super godt. For med en Intel Atom-processor, der hedder N280, der er der altså kul på oplevelsen. Det er efterfølgeren til den meget gængse N270, og den lille forandring i tallet er altså en stor ydelsesforandring. Du får rigtig meget god oplevelse med det, og der er ikke så lange loadtider og behandlingstider. Udover det, så er der 160 GB harddisk indbygget og 10 GB online medfølgende, så du kan logge på via Asus egen software og uploade filer til. Det er altså også en rigtig lækker ekstra ting.
Skærmen er sådan lidt en sag for sig selv, for den er på 10,1 tommer, og det er selvfølgelig ikke særlig stort, og mange kan godt lide, at skærmen er sådan lækker og visuel. Og den her skærm er altså en lille smule mælket. Den er LED-bagbelyst, og det gør, at sortfarven er rigtig gode, men der er ikke så meget knald på lysstyrken, og det vil måske være noget, der tænder nogen af. Jeg synes egentlig, oplevelsen er udmærket, og det, at processoren er så stærk, gør, at du kan vise videoklip uden problemer, og den fungerer sådan rigtig godt i praksis. Batteritiden er op mod de 5-6 timer. Jeg vil sige 5 timer, hvis du bruger den til noget specifikt. Du kan godt surfe i 5,5. Derudover så skal vi lige fremhæve tastaturet. Tastaturet er ikke full-size, det er 92% af et full-size tastatur, og er sådan set meget velfungerende. Det er en lille smule svampet, og det skal man lige vende sig til, og det kan også knage lidt, men der er altså ikke noget galt med det som sådan. Det fungerer rent ydelsesmæssigt rigtig godt. EPC her, den kommer til at koste omkring det samme som S101, koster du sige 3.500 kroner ungefær. Det var lige en lyngennemgang af de to computer her, og hvis du spørger mig, hvad for en jeg vil vælge til studiestart, så vil jeg nok vælge EPC. Ikke fordi det som sådan er noget galt med Samsung, men EPC er en fuldendt brugeroplevelse i mine øjne. Asus er rigtig gode til at skrue de her netbooks sammen, og de har nogle klare kvalitetsmål for, hvad der skal være i sådan en. Det software, der følger med, fungerer faktisk også godt for en gangs skyld, og hele oplevelsen er bare sådan lidt magisk i det. Skærmen er klart bedre på Samsung, og hvis du ser meget video, så kan det være, at du foretrækker den. Den er selvfølgelig også større herover. Men netop størrelsen, synes jeg, taler i fordel til EPC, for det er netop det, der er hele ideen med de her netbooks, at du har en lille portabel følgesvend med dig i skole. Og med en god batterilevetid, ja, så er der altså kul på hele dagen. I næste afsnit af Gear TV, der kigger vi på to andre computer, der også kunne være gode bud her til skolestart. Det er henholdsvis en HP muskelbundscomputer forklædt som netbook og et dansk bud i form af Zepto. Det var alt for denne gang. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.